gonna be the best day ever. Nej, det er ikke altid nogen gange, så skriver den, den er flået ud, eller waiting for other players. Nu er du inde. Fuck, det tager lang tid for dig, mand. Oh my god, fat faggot. I dag spiller jeg med et nyt våben. Wake away downtown, walking. Oh my god, jeg skal have det her våben igen. My old one, ej. Seriøst, hvorfor er der en level 5'er, der nakker mig? Jeg er fat faggot til det her game her. Making my way downtown, walking down. Fuck, det var heldigt det der, mand. Taber! Making my way downtown, walking fast. Oh my Jesus, man. Du var fandme et svin der, hva'? Jeg havde faktisk skadet ham. You get my fire. Fik jeg lige et kill for det der? Ja, jeg gjorde. Jeg nakkede en med en grenade, jeg kastede den bare, og så kunne jeg ikke se noget i lyset, om jeg nakkede ham eller ej. Hvordan fuck kan de bare komme frem sådan? Så kommer de bare lige frem. Det synes jeg, lige pludselig. What the fuck? Det har jeg selv gjort det på gange, men de må fandme ikke hacke, de må ikke. Lige bag dig. Fuck, redder du mig ikke, mand? Sviner! Jeg sagde, der var en lige bag dig, så prøver jeg at hoppe ned for at dræbe ham. Jeg lavede lige et longshot. Fuck, der er sgu en heroppe. Hvad? Jeg kan ikke følge med, mand. Hvordan har du det med at svine? Sådan rundt. Hvad for en fest? Mortens sang er ikke kommet ud endnu. Nej. Det er fucking nederen. Hvis du går ned i... Hvis du bladrer alle hans sanger... What the fuck? Og en der står og venter på mig. Nå, men hvis du bladrer det hele vejen ned, så står det der... Hvor du kan se noget af musikvideoen. Hvad er det for noget musikvideo nu? Det der, det viser noget fra den. Ja, den har været der lang tid. Ja, den er der ikke med 18. Jo. Jeg var ikke kun den. Selvfølgelig den. Synes, jeg var skadet, man. Så fed faggot, der kommer mærke mig. Sidder kun på armer. Ud på sander. Du skal bære dig. Oj. Sænk sejl. Oj. Oj. Sænk sejl. Mange. Seriøst. Fuck, jeg hader dem. Der er nogen, der bare kan sigte sådan. Bam, det er de. Så kan de bare se en lige med det samme. Jeg hader sådan nogen, der kan det. Hvorfor hjælper ham der mig ikke? Faggot, mand. Så står han bare lige foran ham. Eller lige bag ved ham. For sådan. Jeg kan se, der er nogen, der skyder, men jeg ved ikke, hvor det kommer fra. Faggot. Bare lige hernede. Der. Bare. Jeg
fik ham, der kommer en anden fat faggot og nakker mig. Du skal bare tage mig. Gader. Uhøj. Sænk sejl. Tættere på mig. Hvad fanden var det, der nakker mig? Oh my god, de har sat en sentry deroppe. Ja. Det er fucking min, det der. Det er fucking mit kill. Nu skal jeg nok nakke den der dumme sentry. Jeg kan starte med den dumme helikopter der. Ja, jeg fik 50 mand for at være med til nakken. Ligger en sentry stadig deroppe? Det ved jeg ikke, jeg prøver at løbe endnu. Okay, jeg nåede det ikke. Hej. Sænk sejl. Lyden venter kun på mig. Lyden venter kun på mig. Nej, det gør den nemlig ikke. De to venner, de der. Maki! Det er fucking søndag i dag, men det er klamt. Det er helt ulækkert. Jeg gider bare ikke i morgen. Fucking gammel, vi skal i skole i morgen. Hej. Sænk sejl. Hej. Maki venter ikke på mig. Hvilken bane bliver det? Noob Town. Se, så skal vi lige have kamera på begge, så vi kan nå det. Ja, jeg nåede det, mand. Jeg kom på team med Maki. Der kommer man i byen! Hallo, Maki. Ja. Der kommer man i byen! Hvad? Der kommer man i byen! Det er Jeg svensk. Det er svensk. Kan du forstå, hvad jeg siger? Mark, der kommer en bjørn. Ja. Der kommer man i byen! Og så kommer der sådan en lille bæver bagefter. Jeg er inde lige om lidt. Min står loader. Så er jeg inde. Der kommer man i byen! Kom man i byen! Oh my god. Skyder han en fucking bil for at nakke mig, mand. Fed faggot. Der kommer man i byen! Synes jeg er dårlig med den her gun. Det er virkelig nederen, mand. Der kommer man i byen! Jeg har lige fundet den der gunmark, det der sigte, der gør, at man sigter mega hurtigt. Marky, hvorfor døde du? Jeg har fucking ikke fået eneste kill. Jo, det har jeg nu. Det lyder ligesom om jeg ser insta-kill. Ej, serious.
Der kommer en i byen. Ja, bitte by. Der kommer en i byen. Ja, bitte by. De røvknipper os jo nu. Seriøst, de er så hurtige, de der, mand. Der kommer en i byen. Ja, bitte by. Kan du se noget? Hvem pustede ind i den mic? Kunne du se noget, da jeg sad foran dig? Nej. Der kommer en i byen. Hvad? Hvordan kunne den nakke mig helt dernede fra? Så ser han mig bare lige med det samme, men jeg var så også ret tydelig, men det var sådan en anden del af sagen. Seriøst, ham der. No horse eller et eller andet pis. Han er så fucking irriterende. Gå hjem og knip din mor. Seriøst. Fuck, jeg hader dem, men de rammer en lige med det samme. Splask. Han får bare ikke chance. Revenge. Der kommer man i byen. Jeg bitte by. Ah. Er du søst. Ham der no horse, jeg tror seriøst han hacker eller et eller andet. For hvad fuck han nakker sådan der, mand. Der kommer man i byen. Jeg bitte by. Lol. Vi ses i næste episode. Hej hej.